Jeg hedder Sten, og jeg bor i Østjylland og har et solcelleanlæg fra Viva Energi. Jeg har længe gået og luret lidt på at få solceller. Når man får sådan et nyt anlæg, så er det jo sådan ubetrådt grund. Så det er jo altid rart, at der sidder nogle specialister derude, som kan guide en. Grunden til, at jeg valgte solceller, er, at jeg vil gerne være fri for de her energipriser, der bare har kørt op og ned. Og jeg har altid haft det godt med at kunne være selvforsynende. Både på mad, men selvfølgelig også på energi. Og jeg har jo også vand stående, men jeg har også et anlæg derude, sådan at hvis strømmen den går, så kan jeg bare trække en ledning. Og så har jeg min fryser, og jeg har lidt lys i huset. Så det at kunne have et solcelleanlæg, der kan levere energien, men også at have batterier, som kan opsamle energien, sådan at man selv kan bestemme, hvornår man gerne vil bruge sin egen strøm. Det synes jeg, det var meget vigtigt for mig i hvert fald. Altså det fine ved det her grovalgsystem, det er, at jeg kan bygge på. Det er byggeklodser, så jeg kan bare sætte flere batterimoduler sammen. Det kører bare, det passer sig selv, så der er ikke så meget andet. Altså det er stort set bare appen, jeg styrer anlægget med. Nu er der jo kommet nogle AI-funktioner til rådighed. Det går jo rigtig, rigtig stærkt. Alt, hvad der har med dansk at gøre, det støtter jeg op omkring. Og ved at få dansk service hos Viva Energi, og at der er noget dansk software, som kommer i spil, det passer mig rigtig godt. Og at jeg stort set ikke bruger penge på strøm 6 måneder om året. Ikke? Altså, what's not to like?